Kortlink.dk er en simpel tjeneste, der hjælper en med det problem, at når man er inde på en side, som for eksempel den her, jeg har fundet her, og man synes, den vil man gerne dele med sine elever, men man har et problem, fordi at det her link, der er her, det er simpelthen øh, umuligt for eleverne at få skrevet ordentligt ind. Så det, den kan gøre, det er at gøre det her link til et kort link. Og jeg starter lige med at kopiere mit link ved at trykke, markere det og trykke Ctrl-C. Så åbner jeg en ny fane, og så skriver jeg kortlink på adresselinjen. Trykker Enter. Det eneste man kan her, den er helt simpel, det er simpelthen, at man kan indsætte sit besværlige link her. Så kan man trykke på Lav linket kort. Og nu har jeg her et link, der hedder sådan noget som det her. Control, eller hvad hedder det, kortlink.dk-ma4m. Den kopierer jeg lige, og så prøver jeg at sætte den ind heroppe. MA4M. Så kommer jeg hen til den side, jeg gerne vil have. Så det giver egentlig nogle muligheder for, øh, for forskellige ting. Det, der er lækkert ved det, det er, at vi, øh, nu vi kommer fra Danmark, så er der ikke så mange, der bruger den her tjeneste, fordi kortlink, det er jo et dansk ord. Øh, og det betyder også, at den er ikke er kommet op på særlig mange cifre øh, eller tegn bag ved skråstregen. Vi er på 4 endnu i Danmark, og der er et stykke deroppe Vi er ved M nu, så der er et stykke, til vi kommer op på 5, kan man sige. Og det giver øh, en nogle muligheder for at lave links til eleverne, som man kan øh, overlevere mundtligt. På et tidspunkt, når man øh, har arbejdet rigtig meget med kortlink i klassen, så behøver man faktisk ikke engang længere at skrive kortlink.dk. Man kan bare skrive til eleverne, øh, når man præsenterer det for dem. På tavlen eller andre steder. Og nu har jeg ikke lige en tavle her, men så kan man simpelthen bare gå ind og skrive øh, sådan her for MA4M, så ved de godt, at der skal stå kortlink.dk foran, og det kan i virkeligheden kun af de her fire, de skal huske. Det andet, det kan de i forvejen. Der er også nogle andre muligheder. Det er jo både, når man finder sådan en spontan hjemmeside, som den, man lige har, jeg lige havde fundet om fotosyntesen, men det kan jo også være, at man har nogle faste steder, man går hen. Det kan fx være, at man har en padlet, hvor man altid deler med klassen. Og hvis man giver den et fast, altså man har sådan en, der, det kan være, at man kalder den sådan her, Padlet. Og så hedder den måske et eller andet med kortlink.dk m 5 b eller et eller andet. Så husker de den her, fordi det er simpelthen den, de altid bruger til at dele på. Så på et tidspunkt, så vil de kunne den her delepadlet i hovedet, og så vil de alle steder fra, vil de kunne gå ind på dele og smide deres filer op. Det kan også være, at man har et regneark, hvor man altid arbejder i, eller man har en eller anden videokanal eller noget andet, som man bruger rigtig tit. En Google Drive-map eller noget andet. Så på den måde, så kan man simpelthen have nogle faste kortlinks, som man altid bruger, og som eleverne på et tidspunkt kan i hovedet, uden at man behøver at skrive dem ned.